Jeg er også fascineret af genetikken. Her er et af de eksempler, som viser, hvordan man kan undersøge genetisk variation. Som jeg har hørt om allerede i aften, så er der jo mange forskellige metoder, og der er mange forskellige ting, man kan undersøge i arvemassen. I det her studie har man undersøgt det, som jeg har hørt om allerede i dag, så hedder snipper. Enkel basevariation i arvemassen. Man har ikke bare undersøgt ét sted, man har ikke bare undersøgt 20 forskellige områder i arvemassen, man har undersøgt op imod 1 million forskellige steder i arvemassen i et stort antal mennesker, som man har indsamlet fra forskellige steder i Europa. Og så har man så taget den her astronomiske datamængde og puttet ind i en computer, og så har man så spurgt computeren om, kan du finde ud af at få hold på den her data? Kan du prøve at se, om du kan afbilde variationen i 2 dimensioner? De personer, man har undersøgt her, de stammer fra forskellige steder i Europa. Der er nogle danskere, der er nogle fra Schweiz, der er nogle fra andre steder i Europa. Og så har man så fået et 2D-billede frem af den genetiske variation, som minder rigtig meget om Europakortet. Som I kan se, så kan vi se lige midt i billedet, der har vi nogle folk fra Schweiz. Længere oppe er der nogen fra Belgien. Vi har Danmark der lidt op til højre. Vi kan se, at nordmænd er lidt længere oppe. Det vil sige, at man kan se forskel på folk, hvor de kommer fra. Jeg vil vædde med, hvis man tager DNA fra en fra Aarhus og en fra København og laver den her analyse, så kan man se forskel på det. Det er jo en analyse, som man kan være meget interesseret i forskningsmæssigt. Politiet de kan også være interesseret i det, hvis de nu finder et DNA-spor et eller andet sted fra, så kan de finde ud af, okay, der var en over fra Jylland. Der er en lang række firmaer, som tilbyder genetiske test. Her er et eksempel, som Lone Frank har været inde på. De købte op i Island. De har altså en hjemmeside, hvor man kan købe et komplet scan, man kan købe et hjertescan, cancerscan, og på den måde så kan man altså få noget at vide omkring ens risiko for at udvikle sygdomme. Man kan også gå ind og få undersøgt sådan noget med faderskabssager og familierelationer inden for det her firma. Den genetiske udvikling er jo fantastisk beskrevet i Lone Franks bog. Jeg har hørt hende tidligere i dag. Bogen Mit smukke genom, den er meget detaljeret, meget nuanceret, også mere nuanceret, end man kan få frem i et foredrag. Hvad skal man så mene om det her med gentest? Der er og har været i lang tid forskellige anbefalinger. For eksempel har vi i Danmark det, der hedder Dansk Selskab for Medicinsk Genetik, DSMG. De har en hjemmeside, hvor der står noget om, hvad man kan mene om gentest. Og det, de siger, det er jo altså generelt, så anbefales kvalificeret rådgivning både før og efter gentest. Vi kan spørge nogle af de genetikere, der er her i dag, om de nu kan skrive under på det. Begrundelsen er altså, at resultatet af en gentest, det kan have betydning. Ikke blot for en selv, men også for ens familiemedlemmer. Desuden kan tolkningen af en gentest være kompliceret, og som I allerede har hørt lidt om i dag, så er der altså nogle genetiske ændringer, som har en stor penetrans, og nogle de har mindre penetrans. Der er en lang række ting, man skal tage hensyn til. Med hensyn til samtykke, så kræves der normalt samtykke, før en gentest foretages. Der er nogle undtagelser, for eksempel det her med kriminalitet, som jeg er inde på. Med hensyn til forsikring og pension, så er det jo sådan, at genanalyser kunne få betydning for det. Der har vi så en beskyttelse. Vi har en lovgivning i Danmark, som altså siger, at gentest de må ikke anvendes af forsikringsselskaber og pensionskasser med henblik på at fastsætte vilkårene. Nogle selskaber prøver så at komme uden om de her regler. Generelt er det sådan, at gentest køb via internettet frarådes fra officiel side, fra genetikernes side. Antallet af de her gentests, som man kan købes på internettet, stiger, som der står, og testen kan altså give forskellige resultater. Afvielserne de afspejler, at den nuværende viden den er mangelfuld. Så fra flere sider der har man efterlyst lovgivning, som pålægger udbyderne at informere om begrænsninger og usikkerheder, og det er altså nødvendigt med internationale regler, fordi de fleste af de her gentests de forhandles via internettet. Og på nuværende tidspunkt, så er de fleste af de tests, som udbydes, de har en begrænset prædiktiv værdi. Det er også det, vi var inde på tidligere. Men visse af testene, de kan altså imidlertid allerede nu give nogle opløsninger med alvorlige konsekvenser. Der er nogle genforandringer, som har en stor prævalens, som kan slå igennem med større sikkerhed. Så det fører over til en række spørgsmål, synes jeg. Altså man kan spørge om, er det nu rigtigt, det her med, at kvalificeret rådgivning er nødvendigt? Lotte Frank, hun er lodret uenig om det. Er genetisk viden altid god? Kan der være nogle problemer inden for det her felt? Hvor prædiktiv er de genetiske tests, som vi har været inde på?
Hvad med familiemedlemmers ret til ikke-viden, og hvem skal sætte grænserne for, hvilke analyser, der skal udføres på foster, altså prænatalt, skal der i hele taget være nogle grænser? En af de vigtige resultater, som der er kommet her for nyligt inden for genomforskning, det var en artikel her i Nature sidste år, baseret på det, som hedder 1000 genomprojektet, hvor man har så sekventeret et stort antal mennesker. Og der fandt man ud af, ved at kigge på sekvensen, det vi har snakket om i årevis, at der er altså sandsynligvis ikke nogen, som er perfekte. Hos alle de mennesker, man har undersøgt, kunne man finde en masse forskellige variationer, som var associeret med sygdom. Det var sådan, at i gennemsnit har hver person altså mellem 50 og 100 variationer, som man tidligere kender fra forskellige sygdomme. Så vi har alle sammen nogle variationer, som kan bryde igennem. Fra genetisk side, der plejer vi at sige, at alle sygdomme de er arvelige. De er i hvert fald genetiske på en eller anden måde. Og det er der så nogen, som er lidt uenige i. De kan være genetiske på forskellige måder. Der er nogle monogene sygdomme, det er de sjældne. Der er polygene sygdomme, der er de multifaktorielle, eller de er komplekse. Nogle siger, at det er noget sludder. Hvad med en sygdom som AIDS? Man bliver smittet med en virus, som bliver syg. Er det arveligt? Og der vil jeg så sige, ja, det kan det altså godt være. Der er nogle mennesker, som ikke kan blive syge, selvom de er blevet smittet med den her virus. Man har fundet mennesker, de første fandt man blandt nogle prostituerede i Nairobi, som havde nogle mutationer i nogle gener, som gjorde, at viruserne ikke kunne komme ind i cellen. Hvad med, hvis man brækker ben? Bliver kørt ned i trafikken, er det arveligt? Ja, ikke sådan direkte, men det der med, at man er sådan lidt forvirret og verdensfjern, og det her med, hvordan man gror sammen efter, at man bliver kørt ned, det er der. Der er der masser af arv i det. Så på en eller anden måde, så mener vi jo, at fra genetisk side alle sygdomme på en eller anden måde er genetiske. De monogene sygdomme, det er de sjældne, klassiske sygdomme, og de hyppige sygdomme, det er så de mere multifaktorielle. De monogene sygdomme, de er sjældne hver for sig, men der er til gengæld rigtig mange af dem. Man kender flere tusind. På autosomerne, der kender man omkring 15.000 på de altså kromosomer, der ikke er X-kromosomer eller Y-kromosomer. På X-kromosomer er der ca. 1100 registrerede gener for monogene sygdomme eller egenskaber. På Y-kromosomer, det er en lille knalling, der er der bare 56 gener kendt. Et af gener har noget at gøre med hår i øret. Selv de monogene sygdomme, det er også kompliceret. Selv ved de monogene sygdomme, der kan arven spille ind. En af de klassiske monogene arvelige sygdomme, den hedder PKU, fenylketonuri. Hvis børnene bliver behandlet med en kostbehandling, så bliver de stort set normale. Hvis de ikke bliver behandlet, så bliver de voldsomt mentalt retarderet. Det vil sige, at miljøet i det her tilfælde, kosten, spiller en meget stor rolle, selv ved de monogene arvelige sygdomme. Ved de komplekse sygdomme er det selvfølgelig meget mere kompliceret. Et af de emner, man kan diskutere med hensyn til gen og analyser, det er genanalyser på fostre. Skal der være nogle grænser for, hvad man må undersøge der? I Etisk Råd har vi diskuteret det her emne i forskellige tid, i flere år, og vi er rygende uenige. Vi var rygende uenige. Der er 17 medlemmer i Etisk Råd, vi er næsten altid uenige om alting. Og det her, det var et af de emner, som vi var mest uenige om. Vi har lavet en rapport, trods alt, og vi blev færdige med den her for godt et år siden. Den hedder Fremtidens Fosterdiagnostik. Der var noget medieomtale af den. Baggrunden for den rapport, det var noget af det, jeg har hørt om i dag, at det vil altså sandsynligvis blive muligt at undersøge DNA og dermed fostre, også tidligere i graviditeten og mere detaljeret. Det ultimative inden for genundersøgelsen, det er selvfølgelig en sekventering. Den udvikling, det kalder på en diskussion, er vi enige om, var vi enige om at sige, at det er muligt, at det kræver en ændring af den lovgivningsmæssige ramme. Når man nu kan undersøge hele arvemassen for et foster selv, før den 12. uge, hvor man altså har grænsen for en fri abort, skal vi så bare give los for den her udvikling. I medierne var der en lang række artikler og overskrifter, som altså sagde, for eksempel, Etisk Råd vil lovgive om fosterdiagnostik, vi vil lovgive om abort, er det en regulering, en opgave for Folketing og regeringen? Ja, mener rådets flertal. Og der er nogen, der siger, at det ender i arvehygiejne eller racehygiejne, hvis ny fosterundersøgelse for frit løb, mener et flertal i Etisk Råd. Den forening, der hedder Retten til Liv, var begejstret. Det er den forening, som er modstander af fri abort. De siger, at de hilser det velkomne i Etisk Råd. De altså kom med den melding, at politikerne de bør udarbejde klare grænser for, hvad man må få af viden. Hvis man kigger på i rapporten, så kan man se, at det er
begrænset, hvad vi er enige om. Der er nogle ting, vi er enige om. Det, vi var enige om, det var altså, der bør ikke være registreret nogen informationer om de her DNA-analyser, som kvinden ikke selv har adgang til. Man skal ikke for eksempel undersøge hele arvemassen, så lad være med at fortælle, og det må man ikke, lad være med at fortælle nogle af de her resultater. En anden ting, vi var enige om, det var, at de undersøgelserne, de bør udelukkende generere informationer, som er relevante af sundhedsfaglige grunde. Og der er nogen, der siger, nogle genetikere, der siger, det kan ikke lade sig gøre, Thomas. Det er noget sludder. Vi kan for eksempel, hvis vi laver analyserne, så kan vi ikke undgå at se, om det er en mand eller en drengebarn, eller drengefoster eller pigefoster. Men det er derfor, vi fik det der bør ind. Det var meget, der fik det der ord bør ind, i stedet for, der står ikke skal. Så undersøgelserne, de bør udelukkende generere informationer. Nogle gange kan man ikke undgå at få mere at vide. Der foregår en fantastisk udvikling inden for genanalyser. Det gælder også inden for de prænatale områder. Her er tre spændende artikler, hvor man altså har lavet DNA-segmentering. Undersøgelse af hele arvemassen på foster-DNA, som findes i morens blod. Man har taget en blodprøve fra moren i graviditeten, og så har man så fundet foster-DNA, og man har segmenteret, og det har man så på nuværende tidspunkt kunne bruge til at for eksempel at finde ud af, om fosteret har et ekstra kromosom 21, og dermed vil få Down-syndrom. Så der sker selvfølgelig også inden for foster-diagnostik en rivende udvikling. Man kan også diskutere det her med om vi alle sammen skal undersøges. Altså, er der nogle problemer i, at Lone Frank og andre får hele deres arvemasse undersøgt? Det har ikke kun betydning for en selv, men også for andre. Etisk Råd lavede en god rapport omkring det her emne i år 2000, før jeg kom med. Den hedder altså Genundersøgelse af raske. I den rapport står der nogle spændende ting. Der står nemlig, det er ligesom nærmest forudset udviklingen. Etisk Råd er opmærksom på, at den udbredte brug af gentestes, altså præsymptomatisk gentesting, som må forventes selvfølgelig i kortlægningen, kølvandet af kortlægningen af det humane genom, det kan få negative sociale konsekvenser. Og rådet frygter, at den udvidelse af målgruppen for genetisk testing følger en risiko for udviklingen af en bekymringskultur eller et risikofokuseret testsamfund. Et sådan testsamfund, som jeg sagde det, kan skabe en generel sygeliggørelse og ængsteliggørelse af befolkningen, som markant kan ændre raske menneskers selvforståelse af valg af sit livsstil. Og det er jo altså aktuelt, fordi vi alle sammen har de her mutationer. Det handler bare om at finde dem. Yderligere kan der så ske et uønsket skred i forståelsen af sygdom og sundhed, så det bliver endnu vanskeligere at definere begrebet sygdom og dermed prioritere, eller definere, hvordan sundhedsvæsenets ressourcer bør prioriteres. Så centralt i det, som de diskuterede dengang, der var det, som Lone Frank også var inde på, nemlig retten til viden eller retten til ikke-viden. Hvordan kan man foretage en afvejning af hensynet til en enkelt person, slægtning og samfundet? Og der har vi altså en lovgivning, lov om patienters retsstilling og lovgivningsregler om beskyttelse af følsomme personoplysninger, som lægger vægt på beskyttelse af den personlige integritet. Og det vil i den her sammenhæng sige en testet persons ret til at træffe beslutning vedrørende videregivelse af genetisk information. Det enkelte individs rettigheder har således almindeligvis i lovgivningen en privilegeret status over for slægtning og samfundets ret til information. Der er i hvert fald ingen tvivl om, der er nogle problemer inden for det her område. Så de her spørgsmål, jeg starter med at stille, er kvalificeret rådgivning nødvendig? Er genetisk viden altid god, og hvor prædiktiv er genetiske test? Hvad med familiemedlemmers ret til ikke at vide, og hvem skal sætte grænser? Det er nogle svære spørgsmål, som der måske ikke er nogen lette svar på. Med hensyn til fosterdiagnostik, så mener jeg, at det her med, at sene aborter på grund af små handicaps, det er en myte. Det har været ude i medierne. Der er nogen, som har været bange for, at man kan gå efter det perfekte, at man kun vil tillade at få et barn, som ikke har nogen skavanker. Det tror jeg ikke selv på. Det er vigtigt at sige, at i relation til fosterdiagnostik, det handler ikke kun om abort. I mange situationer, så er det vigtigt også at finde sygdommene med henblik på at sætte ind med en tidlig behandling og også at give rådgivning til forældrene. Jeg mener jo, at den her udvikling, den gør ikke, at man skal kaste sig ud og lave reglerne om på nuværende tidspunkt. Jeg mener, at det nuværende tilbud, som vi har i dag, hvor alle gravide bliver tilbudt en risikovurdering, det fungerer fint. De gravide, de er tilfredse. Informationsopgaven løftes generelt. Der udføres færre invasive undersøgelser end tidligere, fordi vi har nakkefoldsscanninger og blodprøver, og der findes flere foster med alvorlige sygdomme end tidligere. Det er ikke noget nyt, det her.
Det er nyt, at man kan undersøge genomet i et stort detaljeringsgrad, men det er ikke nyt, at man kan undersøge fosteret før den 12. uge. De analyser, hvor man har undersøgt, for eksempel kan undersøge kønnet af fosteret, det man har haft i adskillige år. Der er meget, meget få, der misbruger den mulighed. Det er det generelle indtryk. En detaljeret undersøgelse af genomet før den 12. uge, det er svært at sige, om det bliver muligt. Der har været folk fra Etisk Råd, som har været ude og sige, at vi skal have nogle lister. Vi skal have nogle sygdomme, man gerne må undersøge foster for, og nogle sygdomme, man ikke må undersøge foster for. Det tror jeg ikke selv på. Man skal tage individuelle hensyn. Etisk Råd har også, nogen fra Etisk Råd har været ude at sige, at man skal stoppe den teknologiske udvikling inden for fosterdiagnostik. Det mener jeg ikke. Jeg mener jo, at nye og bedre metoder ikke skal udelukkes på forhånd. Og jeg sagde så direkte til politikeren der for godt et år siden, da vi offentliggjorde rapporten, der er ingen grund til indgreb fra Folketinget her nu. Vi har diskuteret i Etisk Råd det her med undersøgelse af raske også. Og der var en artikel her i Politikken sidste år i september, som altså hedder, hvad skal du dø af? Og det er lige præcis det, vi har snakket om i dag. Altså gentest via nettet afslører sygdomsrisici, er det bare helt i orden? Og vi har så prøvet at debattere det. Der var 8 forskellige artikler inde på Politikens hjemmeside omkring det her emne, som afspejler, hvor stor variation der egentlig var i holdninger i Etisk Råd til det her emne. Så Elisabeth Dolz Christensen, som er biskop i Ribe, hun skrev en artikel, som hedder Eventyret om gentesten, som handler noget om, at vi skal passe på med teknologien. Jon Andersen, en jurist, han snakkede om, han skrev, at folk de må selv vælge. Han synes ikke, at der skulle være nogle nye og strammere regler. Lotte Vass, vores næstformand og praktiserende læge, siger, at der er brug for klare regler, især i forhold til forbrugerbeskyttelse. Jakob Birtler, den nuværende formand for Etisk Råd, han sagde, gentest tager friheden fra os. Hvis vi ved lidt mere om, hvad vi kan forvente af fremtiden, så mener han, at det kan påvirke folk i ens nuværende situation. Peder Arker, han sagde, lad lægen bestemme, han mente ikke, der var det store problem, det må vi overlade til eksperterne. Lene Jensen, hun sagde, det bliver i familien. Altså, pointen var, at det har betydning for familiemedlemmer, hvis man finder noget. Karin Værland, hun fortalte om, hvordan det kan have betydning for forsikringen, og jeg sagde direkte, jeg synes, at et forbud mod gentest via nettet, det er formandrisk. Der var ingen af Etisk Råds medlemmer, som sagde, at nu skal vi altså forbyde det her med, at man kan købe sig til en gentest uden rådgivning. Det var, hvad jeg havde tænkt mig at sige. Tak for nu.